Damer og herrer, vi kan lige så godt springe i det som kryge. Tag vel imod hendes majestæt, dronning Margrethe den anden af Danmark. Rigtig hjertelig velkommen her til Cirkusbygningen, Deres Majestæt. Af hjertet, tak. Selv af hjertet. Tak. Vi er jo vældig glade for, at de sådan vil komme her. Og fortælle os måske lidt om deres tur til Thailand. Det gør vi da godt. Vil du være udmærket at fortælle om det, for der har vi jo været. Og der er meget fantastisk fascinerende i Thailand. Ja. Der er meget varmt derovre, eller ude. Den er jo mægtig. Altså hatten, jeg så godt, de har en stor hat med. Nå, ja, nej, den har været meget større. Den er kun en skygge af sig selv. Men vi var meget, meget lykkelige for at være i Thailand. Det må man sige. Der er jo fascinerende. Ja. Og det er jo et fascinerende folkefærd. Nå, så de nogle dyr? Ja, det så vi. Det så vi. Tak. Vi så, der var mange elefanter. De stod hulter til bulter på gaderne. Så stod, kom man gående til, så stod hulter til bulter elefanter. Og så sagde jeg til prins Henrik, der er ikke meget elefantorden her. Og det blev der ikke. Jamen, de var vel ikke i snor? Nej, jeg gik skamfrit omkring. Men altså, det var meget... Det var spændende at være der. Var det sådan en pligtrejse, officiel pligtrejse? Jo, det var det jo naturligvis, men vi fik da også dyppet snablen en enkelt aften. Det skal være. Der skal jo også være lidt til tant og fjert. Deres Majestæt, hvordan reagerede de, da kronprins Frederik anmodede om at tage sin tur til Grønland? Jamen, jeg tror, at jeg blev vældig forskrækkelig i første omgang, fordi han kom jo en morgen til, mor! Og så bliver jeg jo rystet. Og så sagde jeg, det kan der overhovedet ikke være tale om. Jeg troede jo, han ville bomme smøger. Men altså... Men så sagde han, mor, jeg vil gerne til Grønland. Og det varmede, hvor de er. Og må jeg i den forbindelse sende de varmeste hilser til søens folk og til Grønland og til Færøerne, så længe vi har dem. Og, men så sagde han til mig, mor, nej, det er ikke det. Jeg vil gerne... Tak. Jeg vil meget gerne til Grønland, og så køre på hundeslæde hen over indlandsisen. Og der tog jeg altså en stram maske på og sagde, Frederik, be serious. Og så blev han det. Jeg kan forstå, at de pludselig overraskede ham med et besøg. Hvorfor det? Ja, hvorfor? Altså, hvorfor? Det kan man jo spørge sig selv. Hvorfor gør man det? Men det var jo nok, fordi en mor bliver bekymret, når ens barn er så langt væk. Og så sagde jeg en dag til mig selv, Margrethe, du må jo gøre... Jeg siger jo du til mig. Du må jo gøre... Hvad gør I den anden for knægten deroppe til høje nord? Tænk nu, hvis han ikke får noget at spise. Og så tænkte jeg er jo toppen af kransekagen, jeg kan godt undvære et enkelt stykke. Og så tog jeg op og gav ham det. Hvordan fandt de ham midt på indlandsisen? Jeg kørte lige ud, vældig længere og drejede til højre ved et isbjerg. Og der sad han. Der sad han midt på indlandsisen. Lidt og lige pludselig, pingo, der var han. Midt på indlandsisen. Jeg har spist en portionsis. Og hvad sagde han så? Freeze. Nej, det sagde han ikke. Nej. Det gjorde han ikke. Man må sige, de oplever noget, hva'? Jo, det kan de to. Jeg oplever mere end de fleste. Nu er de jo også lige oplevet det at blive farmor. Fardronning, ja, det er blevet. Punktum, komma, streg, sådan tegnes hans kongelige højhed, mit barnebarn. Ja. Lille Nikolaj, ja. Der står et billede af ham på mit bord. Han er mad. Men jeg har jo det, og det vækker minder, fordi jeg har jo holdt ham siden vi var små. Og op til dronningen, og må dronningen få en bøv, så nogle gange var der jo vareprøver med. Men han...
Der var vareprøve med. Ja, det kan de tro. Leverandør til det kongelige danske hof i den grad. Men han er fascinerende, altså. Det må man sige. Han er virkelig... Der er liv i ham. En lille krudtugle. Ja, hans mor er jo også kineser. Eller hun er det overfra i hvert fald. Og de kan tro, at han er en festlig fætter. Den der hat, har det ikke nærmest skabt mode? Er det ikke den højeste mode, det der? Jo, den er meget høj i hvert fald, men det er meget praktisk, fordi det der sker, når man så er ude at rejse, hvis man læner sig lidt tilbage, så kan man til både CNN og Eurosport. Og det er jo meget rart at følge med. Jeg tror også, de bliver betragtet som en moderne dronning, der også sørger for, at kongehuset bliver holdt up to date. Og jeg gør, hvad vi kan. Men det er jo... Jeg er ikke så meget som up to date, som op i Norge. Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvad de tænker på. Ja, det gør Kronprins Håkon skal giftes med en enlig mor. Ja. Mette-Marit. Hedder hun det, eller har hun det? Fordi det var... Nej, det var bare... Det var en spøg. Men de må gøre, hvad de vil, de små. Jeg skal naturligvis ikke blande os i, hvad min kronprins gør heller. Men jeg vil håbe da, at den dag, han kommer med en, han skal giftes med, at det ikke er en, der har børn i forvejen. Jeg vil meget nødig være papdronning. Men man må tage det, som det kommer. Og det tager jeg som en nasse. Men i år, der vil jeg lave noget, som er meget up to date. Jeg har tænkt mig at holde min nytårstale som rap. Og der har jeg tænkt mig også at bruge denne her hat, men jeg vender den lige sådan en gang her. Så kan de godt se, så er den jo meget moderne. Og jeg har skrevet et par stikord her. Endnu et år er gået, og det år er gået godt. Jeg er stadigvæk dronning, og jeg sidder på mit slot. Vi sender vores hilsner til alle søens folk. Vort hjerte banker, og vi sender vores tanker op til Grønland og til Færøerne. De skal også have lidt respekt. For deres dronning nu. Gud bevarer dig.